Jeg synes, det her vehicle her, som jeg har gang i her, det passer perfekt. Også fordi sigterne er lignet perfekt op. Der er bare lidt problemer med lyden, men det kan man vel fikse, hvis man åbner PPO'en og laver noget config edit. Man kan åbne alle dørene i virkum. Og så vidt jeg husker, så kan du også skyde på dørene. Så du kan bruge dem som cover, ikke? Jeg ved ikke, hvor meget jeg... Man skal så ikke lukke døren imens. Og hvis man så er smart, så har man en, der hopper ud på den anden side også. Så kan du skyde igennem vehicle, så har du stadigvæk en hel del cover. Bare lige lukke døren herinde. Se, hvor hurtigt svinet kører. Er lige knap 92 km i timen kørte. Lad os se, om vi har den i camo også. Den var rimelig fed, den der kamuflerede udgave. Politibil? Nej, fandme nej. UN, lad os se, hvordan den ser ud. Oh, så kan jeg så smide en granat. Så lige sådan ud. Der er også noget ubehageligt her foran, som er jo meget godt. Ja, den fejler heller ikke noget efter en granat, så det er fint. Åh, fanden. Skal lige se, om jeg kan finde den. MATV. Så en anden udgave af Hunteren. Det er den første udgave, der blev lavet. Men der virker gunneren ikke. Den er helt screwed up, fordi den stadigvæk er i development, eller hvad man kalder det. Eller også har de aldrig gjort lortet færdigt. Har vi her? Det er police. Har vi... Hvad er det her? Rhino. Hvad fanden er nu den så? Nå, det er det der lille fucking skilt, der sidder foran. Yes, det giver mening, det der. Det kan vi ikke bruge til en skid. Storage panel og så videre og så videre.
Men der er lige... Fuck, Takistan i armen. Der var den. B1 og B2, B3. Hvad fanden var det? Det var sgu bare en af hver. DPI. Så var der den, der var kamufleret et eller andet sted også. Det er nok en af dem her. Sweet, den passer lige til mappet, den her. Spørgsmålet er, om jeg skulle porte lortet herover, Dandy. Hvordan? Det er jo bare at gå ind og ændre i koden. Det kan jeg sgu sagtens gøre. Den er jo fed nok, den her.